Der var engang et dilemma med en, der var lidt ked af, at hans kone pillede næsen, når de var sammen. Kan du huske det? Fordi skal man så sige det? Eller skal man lade være med overhovedet at være sammen? Der har været mange rigtig fine dilemmaer. Hvad var rådet? Jo, det kan du godt huske. Hvad var det? Jeg får så bare at have en om.